Ikke for at sige, at det der gør en glad, det er jo vigtigt at gøre. Og boksning, det har gjort mig glad i rigtig, rigtig mange år nu. Og jeg føler også, at det stadig gør mig glad. Nu har jeg jo lige været i Mexico og oplevet det bedste af det bedste, boksning kan tilbyde. Rent træningsmæssigt og så videre. Hej Jackson. Nu er video i dag. Men jeg kan ikke finde ud af, om det er det rigtige at gøre. Selvfølgelig efter, som jeg sagde før, efter alt det her med klubben, jeg ikke er dele det mere, og ikke dele det fællesskab. Det er jo hvad det er. For sidste ende, jeg vidste godt på et eller andet tidspunkt, at vi skulle skille veje, fordi at de kunne ikke tilbyde mig mere rent teknisk. Altså de var bare ikke bedre. Dem der stod i klubben og dem der skulle træne mig, de var bare ikke bedre. De vidste jeg også godt selv, det er også derfor det foregår på den måde, det er jeg sikker på. De skulle også se om de kunne squeeze en hver ting ud af mig, de kunne. Men it is what it is. Life goes on, som man siger. Men om det er det der skal til for at komme videre, det er det jo. Der er så mange ting i mit liv, som jeg er taknemmelig for hver dag. Min kæreste, hver dag er vi glade sammen. Jackson, der er bagved her, som I kan se, han er også glad hver dag, og det betyder rigtig meget for mig også. Min kæreste Sara, hun er bare fantastisk, og bliver bare bedre og bedre for hver dag der går. Og jeg vil gerne gifte mig med hende på et eller andet tidspunkt. Jeg vil lave en familie med hende. Så er det bare mig og hende og alle dem, der nu kommer. Må vi se. Men det indebærer også, at man har en karriere, og vi snakker hele tiden om, at vi gerne vil flytte til udlandet. Måske Australien. Det er selvfølgelig nemmere sagt end gjort. Det er en masse penge, og man skal giftes, og ja, en masse ting, der skal spille sammen. Men hun prøver lige nu at blive så uafhængig af arbejdsmarkedet. Min boksning, det vil også kunne drive mig derover til på den ene eller anden måde. Men hvordan er hvorledes, at jeg vil kunne leve af det? Jeg ved det ikke. Jeg ved det kraftigt ikke. Jeg ville ønske, jeg havde svaret på det noget før, så hvis jeg bare kunne give den all in, og så bare let it be. Eller hvad der kommer struggles, fordi at nogle gange så kommer livet jo med nogle uventende slag til hovedet og kroppen og så skal man overkomme det jo. Men om man ved det sker eller ej, det ved man jo ikke 100%. Det er jo en del af livet. Men jeg vil rigtig gerne. Men jeg vil rigtig gerne finde ud af på forhånd, hvordan det har været. Men det kan jeg jo ikke. Det kan jeg desværre ikke. Jeg vil ønske det, virkelig. Men det er også det der smukke ved livet, jo, det er, at man ikke ved, hvad der sker i morgen jo. Ellers så havde det nok også været kedeligt i længden, hvis man vidste hver dag, hvad der foregik og hvad der skulle ske. You know. Man er ikke her overalt, og det er også det, der er fantastisk ved livet. Mine muligheder lige nu, det er jo at holde pause. Se hvordan kroppen og hjernen det har det efter noget tid, og lige holde en pause for det hele. For jeg har eddermame også kørt hårdt på. Jeg har haft 3 pro-kampe inden for et år. Har ikke holdt pause. Har hele tiden været i gang på, hvad er næste skridt, hele tiden frem og tilbage. Arbejde så meget jeg kan for at kunne få tid til at komme til Mexico, og penge til at komme til Mexico. Penge nok til at arbejde, nok til at jeg kan have en lille opsparing, penge nok til at jeg kan tage en kæreste med til ting, penge nok til at husleje og andre udgifter, hvad der nu ellers er, faste udgifter hver måned. Hele tiden, du ved, konstant op i hovedet. Og det har hjulpet med den måde jeg arbejder på som vikar i hjemmeplejen. Men man kan mærke nu, at nu med hjernen ved at være kogt over, you know. Er det okay, Jackson? Ja, han har fået rigeligt vand, og vi holder i skyggen, så. Men du skal hjem lige om lidt. Vi skal hjem og bage kage sammen med kæresten, og så skal vi bare slappe af. Jeg har mega ømme ben efter at have trænet ben i forgårs. Men det er sådan, at jeg skal træne ben noget mere ofte nu. Jeg overvejer lidt at snakke med nogle tidligere kammerater inden for fodboldverdenen.
Se, man kan bare få lov til at spille noget kamp, bare for at hygge mig med det, bare hygge mig, lave noget andet, noget, prøve noget nyt noget. Eller nyt noget, jeg kender det godt, men du ved, det er mange år siden nu, så der er nok sket mange ting på den ene eller anden måde. Skal jeg have nogle nye fodståler så? Fordi dem jeg har, de går nok broke. Nye benskinner, you know, alt det der. Men jeg ved det ikke endnu. Det er bare tanker og lysten, der er til at prøve noget andet, og bare hygge mig med det i stedet for. Fordi for mig er boksning, det er seriøst, der er ikke noget sjovt ved det. Altså det er sjovt at lave nogle ting og snakke med nogle hold, det der man laver sjovt i gymmet, men boksning, det er strictly business, fordi du kan komme fucking til skade i sporten, og det er bare sådan, det er. Så der er no jokes og så videre. Det er 100% seriøst, og jeg trænger lidt til at bare have det sjovt, for jeg er bare glad hver dag jo. Så alt det der med, at man skal være i og hård og alt det der, det er jo... Lige nu, jeg kan sagtens slå det fra og tælle jo, men lige nu så er jeg bare glad. Og vil gerne bare være glad. Så jeg føler, jeg skal holde pause. Hvordan jeg skal holde pause, det ved jeg ikke. Men en lille pause kommer jeg til at tage nu, på den ene eller anden måde. Og det tror jeg, det er det rigtige at gøre. Og så er jeg sikker på, at tiden det nok skal fortælle mig, hvad det er, jeg skal næste. Om det er en kamp i slutningen af året i boksning. Om det er vent til næste år. Jeg ved det ikke. Hvis der kommer en eller anden mulighed for boksningsflot-kamp, eller en fed kamp i USA, Canada, whatever, eller i udlandet bare generelt, så er det det. Og så kan vi træne op til det jo. Jeg kommer til at holde mig i form jo, så på en eller anden måde skal det nok lykkes alt sammen. Det gør det jo altid. Hvad så, Jackson? Dygtig. Dygtig, du siger noget. Og det er dygtig. Ja. Dygtig. Men hold kæft, mand. Jeg er stolt af mig selv. Jeg er stolt af mig selv, alt hvad jeg har opnået. Det er fandme godt gået, Oliver. Det er fandme godt gået. Og jeg er sikker på, at alle omkring mig også synes, at det er mere sejt gået. Og trods mine omstændigheder, og trods hvad jeg har oplevet af ting og så videre, så er jeg kommet rigtig lang vej. Også ikke kun i forhold til boksning, men bare mentalt og mit eget jeg. Hvor langt jeg er kommet, hvor meget jeg har udviklet mig det sidste år. Jeg er kun 25 jo, så masser af tid, som jeg mødte en ældre dame den anden dag, som også havde en lille hund som Jackson. Vi snakkede næsten en time ude på faktisk her, på 100 meter den her gade her. Vi snakker bare om livet og hvordan det er at være ung nu om dagen. Det er jo rigtig hårdt at være ung nu om dagen jo. Men vi gør det i hvert fald til at være hårdt. Vi er jo selv herover, hvad vi vil og så videre, men man gør det lidt til en hård ting, og så er det en eller anden galt jo. Men der er mange muligheder. Det er også derfor, det er svært at vælge. Hvis der kun havde været få muligheder, så havde det været lidt nemmere. Så havde det bare været sådan, det var. Men vi er i en ny tid, og i en ny tid, hvor at man skal holde hovedet koldt og holde hovedet lige, for ikke at komme ud på alle mulige forskellige veje. Fordi det kan også distrahere for det endelige goal. Og jeg kan blive med at snakke om det her, men det endelige goal for mig i boksning, altså overall, så vil jeg bare gerne være glad. Jeg har haft så meget negativt i mit liv, så jeg vil bare gerne være glad. Og så vil jeg bare gerne have penge til at kunne gøre ting, der gør mig glad. Det er meget simpelt faktisk. Og det er også det, der er sværest. At få rigeligt med penge til at kunne gøre, til at rejse, til at købe, til at spise, til at opleve, til at gøre alt det der. Det er at være glad et menneske. Men inderst inde, så er det bare at være glad og rask. Være glad og rask, det skal vi være taknemmelig for, hver dag vi står op. Jeg tror ikke på Gud eller noget som helst, eller nogen andre religioner, men hver dag skal vi bare være glad for at være sund og rask. Det skal vi virkelig, fordi at igen, nu var jeg i Mexico for nogle uger siden her. Og der er nogle af dem, der lever fra dag til dag. Både boligmæssigt, men også madmæssigt og så videre, så videre. Så vi skal virkelig være taknemmelige for det, vi har i Danmark. Og alle dem, der er nogle tøser og jeg ved, har det ikke det og ikke det. Altså, hvis du trækker vejret hver dag, du har tag over hovedet hver dag, du kan få noget mad hver dag, få noget at drikke hver dag. Be fucking happy. Alt hvad der kommer ud over det, bare icing on the cake. Er prikken over i, hvad man vil med det. Jeg kommer til at lave rigtig mange af de her videoer her, hvor jeg bare sidder og snakker, fordi jeg kan mærke, at jeg bare har brug for at komme ud med lortet.
gider ikke gå med det indvendigt. Jeg får nok rigtig meget stik for det. Eller rigtig meget stik med rigtig sådan, what fuck, hvordan har du de tanker, Oliver? Det er første gang, at du har givet udtryk for, at du har sådan nogle tanker i. Og det er også rigtigt nok, det er første gang, jeg har haft sådan nogle tanker omkring boksningen. Jeg har været så locked in de sidste 6 år med boksning. Jeg bare vil gerne være professionel. Jeg har sagt lige siden starten, når jeg startede med boksning, jeg vil gerne være professionel. Og nu er jeg her. Og hvad så? Og jeg vidste jo ikke, hvad der ville ske for 6 år siden. Jeg vidste jo ikke, hvordan jeg ville blive professionel. Hvor hurtigt det ville gå. Hvordan jeg ville have det efter 6 år. Hvordan, altså, hverken både boksemæssigt, men også mentalt. For mentalt er jeg jo kommet sådan et sted, hvor jeg bare er glad hver dag. Og glad for, at jeg er i live og tilfreds. Og det gør jo også, at man tænker lidt mere over, hvordan ens hverdag fungerer. Og det her med boksning, det er en hård sport, og man skal være villig til at tage de konsekvenser, der er med sporten. Ellers så skal man ikke gøre det. Og jeg vil i hvert fald sige lige nu, jeg er glad for, at jeg faktisk det endte som det endte. Jeg tror nok også, der var en mening med, at det skulle ende som det endte i forhold til dem med Mexico, og jeg skulle komme hjem før tid. Og nu er jeg her og tænker over livet så meget, fordi at hvis jeg har fået en kamp over i, lad os sige over Canada, så kamp, som der vil være kommet den 27. september, så havde jeg måske bare ikke været 100% klar til det op i hovedet. Og det er det vigtigste i boksning, det er, at du er klar til det op i hovedet. Mentalt ready, ellers så får du med på munden, og det er der jo ikke nogen grund til at gøre, men mere end højst nødvendigt, vel. Nu er der gået 11 minutter igen. Pas på jer alle sammen. Pas på jer selv alle sammen. Ha' det godt. Vi ses næste gang til endnu en Deep Talk med Maximilian.